Ja, velkommen og Skovfoss. Det er fantastisk vejr, og regnbuen den skinner også. Her bagved Skovfoss er faktisk en guldkiste, som rigtig mange har forsøgt at få fat i. Og hvis vi kigger godt efter, så kan I se glitter i guld. Guldkisten er her bagved vandfaldet. Det er faktisk flere mænd, som har forsøgt at få fat i den her guldkiste. Og det lykkedes 4 mænd her fra Skåre at være meget tæt på at få fat i den. De kastede en kæde ind i vandfældet. Det kvart i håndtaget på kisten, og når vi trak den ud, så trak de håndtaget af kisten, desværre. Så guldkisten den ligger her bagved. Selve håndtaget, det er det her på museet i Skåre, hvor håndtaget til museet. Kom og se med. Vi har stadigvæk vores unger til sig selv. På gensyn. Inge Vilholt, Vilholt Rejsen.